Mit navn er Anders B. Jensen. I Spica producerer vi elektronikkomponenter og eltavler til vindmølleindustrien. Faktisk så startede vi jo Spica i 1997 som et hobbyprojekt, fordi vi syntes, det kunne være sjovt, Lars og jeg, at udvikle noget elektronik, som vi jo ellers ikke sådan til dagligt udviklet. Mit navn er Benny Thomsen, og jeg er direktør her ved Spica. Spica er for mig en arbejdsplads, hvor vi skal hjælpe hinanden. Det er et sted, hvor det skal være rart at være. Det ligger så dybt i os alle sammen, at kvaliteten, det er slet ikke noget, vi snakker om. Det er dejligt, at det er sådan en kultur, der ligger i medarbejderne også. At hvis ikke de synes, at det er helt i orden, jamen, så skal vi have det gjort om. Jeg tror, der er flere ting, der gør, at Spica er en god arbejdsplads at være på. Det er de medarbejdere, det er den kultur, vi har. Den er rigtig god, og vi er meget sociale sammen. Ikke nødvendigvis, at vi altid mødes efter arbejde til bowling og billard, men en gang imellem mødes vi, og det er oftest alle, der møder op. Jeg mener, at kunderne vælger Spica, fordi vi engagerer os rigtig meget i deres problemstilling og har noget erfaring igennem 25 år, som kan bidrage til at løse deres problemstilling. Det handler ikke om at levere den her jernplade billigst, eller den her sensor billigst. Det handler om at kunne sætte sig ind i de her forskellige problemstillinger. Mange produkter er blevet til på whiteboardet med nogle tusser og nogle streger og lidt skrift, og rigtig mange ting er underforstået. Udviklingen i Spica har været fra en lille tomandsvirksomhed i et soveværelse i 1997, som har ledt med lys og lygte efter alt slags arbejde, til at være en dedikeret grøn virksomhed,